til Salam 00. I dag skal vi så høre 4 talenter. Den ene hedder Henning Gillesen. Hemmingsen. Undskyld. Henning Hemmingsen. Karl Hemmingsen. Karl Hemmingsen hører jeg. Han er rigtig god. Han spiller på guitar. Og synger. Og synger. Hej hej. Hej. Vi skal synge en lille sang. Jeg selv har skrevet. Der døde engang en fugl. Den hed Per. Den var rigtig led. Tusind tak! Og nu er det så kommet til en komiker, Byggemand Pop. Giv it op for ham. Byggemand Bob er i huset her nu. Jeg er faktisk en stand derovre. Og nu skal jeg høre noget, der er rigtig sjovt. Er I klar på det? Nå. Ved I, hvordan man beskytter sig mod tiger? Man bruger tigerbad sammen. Okay, det var bare helt sjovt, hvad der. Så er vi klar, okay? Ja. Okay. Hvad kalder man en fordrukne svensker? En svensker. Og der var sådan en gang sådan to tomater, der bare lige gik sådan, altså skulle over sådan en vej der, ikke? Så skete der det, at den gik over vejen, så den ene. Og så gik den anden så derover bagefter. Og så hoppede den anden på ham der, ikke? Og så sagde han, kom nu ketchup, fordi han bare lige var kørt ned der, ikke? Tak skal jeg have. Nu kommer medlemmer. Okay, det var min fejl. Mormor Krølle. Nej, rolig ud igen. Okay. Altså, det er en fra Afghanistan. Hun vil så gerne synge en meget kendt sang nede fra Afghanistan. Giv det op for Line. Okay, så kører vi. Hvis I skal stemme for nummer 1, så skal I taste 1.575.373.300.000.000 trilliarder. Nummer 2, der skal I skrive Det samme. det samme. Nummer 3, også det samme. Så det er det samme. I har 5 sekunder fra nu af. I har 5 sekunder fra nu. Godt. 1, 2, 3, 4, 5, Stop! Stop! Så stopper vi. Afstemningen er slut. Slut. Ja, nu vender vi kun på brevet. Ja. Tak for det.
Sådan. Sig nu, hvem det er! Vinderen er år 2000. Det er Mohammed. Giv mig pengene! Hvor pengene? Ja, det må jeg gemme derhjemme. Får jeg ikke nogen penge? Nej. Det kan jeg ikke fortælle min familie, når det er stort. Det var så afslutningen på Talent år 2000. Godt.